Mathilde? Hej. Hej. Der er nogen udenfor. Jamen, det er bare politiet. Bare gå hen og åbne døren for dem. Hallo? Mathilde, du skal gå hen og åbne for dem, ikke? Ja. Det er godt. Kommer mor nogensinde hjem? Ja, det gør hun. Nu skal du bare lige åbne for betjentene, og så giver du telefonen til en af betjentene. Ikke også? Hallo? Ja. Godt. Hej. Jeg hedder Tim, og det er Janne. Vi kommer fra politiet. Ja. Er det nogen, jeg skal snakke med? Ja. Ja, hallo. Tim Andersen, Nordsjællands Politi. Ja, Asger Holm 112 Øst. Ja, hej. Ja, vi fik at vide, at det var to børn, vi skulle se til. Ja, der er Mathilde, og så er der hendes lillebror. Jeg bliver nødt til at holde den her linje åben, for det kan være, at hendes mor ringer. Men jeg tror, at Mathilde, hun... Mathilde, hvad er det der? Har du slået dig, Mathilde? Det er ikke mit. Hvad sker der? Okay, Mathilde, vent lige lidt her sammen med Janne, ikke? Hallo? Ja, hvad er der sket med Mathilde? Jeg ved det ikke, men hun har blod på hænderne og på trøjen. Gå lige ind til Oliver. Hvem? Og hendes lillebror, Oliver. Gå ind til ham.